alle, alle! Forza Brøndby, alle, alle! Rosted. Smile, your passion. Er det din første Europa away? Ja. Hvad synes du om det indtil videre? Ej, det er meget godt. Det er super spændende. Meget bedre end skole i hvert fald. Er det bedre end skole? Ja. Er du fri fra skole for hvad? Ja. Kan vi gå videre? Ja. Yes. Godt. Godt. Skal vi da. Selvfølgelig skal vi videre. Vi hygger os helt vildt, så vi skal bare lige have en sejr i aften, så kan vi.